Ja, så er vi nået til næste afsnit af Kemo Carstens store videoblog. Og der har været en pause, og det har der været, fordi at jeg var inde til kemo her i forrige uge. Og det man gør med det kemostof, det er, at man putter en masse væske i kroppen, og så putter man noget kemo ind, og så håber man på, at kroppen kan udskille, at nyrerne kan udskille kemoen. Det kunne mine nyrer så ikke, så jeg var ude i et nyresvigt, kemoforgiftning, og var oppe på intensiv, hvor jeg var i dialyse i et døgn, hvor det var sådan, jeg kom ind, vejede 98 kilo, og så der vejede jeg 121 kilo, så på 3 dage havde jeg taget 20 kilo på. Og det var, det var rimelig livstruende faktisk. Det var ikke lige så fedt. Heldigvis så begyndte min nyre at virke igen, og dialysen virkede. Og dialyse indgangen kan man se her, det er simpelthen et rør, der går ind i ens blodåre, så man kan styre det derfra, og sådan har jeg havde en indgang rundt omkring. Men nu er vi sådan heldigvis på den anden side, jeg er så bare til at blive udskrevet i dag. Så det har været rimelig sindssygt den sidste uge, hvor jeg var tæt på at kræfte af faktisk. Så bliver man ekstra glad for julen, og ekstra glad for de her julesange, og det leder videre til næste blog, som er livet er for kort til. Livet er for kort til, det er faktisk livet for kort til at sidde og kigge her på mig. Så i stedet for at sidde og skrive kommentarer eller like, eller hvad fanden du gør på Facebook, så find en eller anden, du elsker. En kone, nogle børn. Begynd at snakke med dem i stedet for. Livet er simpelthen for kort til at bruge for lang tid på sociale medier. Sådan det. Det var det, vi havde for Kemocardet i dag. Og beviseligt på det her med de sociale medier. Jeg tvivler på, at særlig mange sidder på deres dødsleje og siger, ej, skulle du også lige have brugt 5 minutter mere på de sociale medier, i stedet for at snakke med min familie. Så det var den store opdatering fra Kemocarsten.